Vi havde jo præsteret godt nogle kampe, så vi var sådan set et eller andet sted jo uovervindelige i vores egen lille verden. Ja, så det var jo et eller andet sted de ting, Kim Brink han bildte os ind. Ja, så han løg meget. Han løg, han sagde jo til os, at det kunne vi godt, og vi kunne godt slå. Ikke så skidt at tage til Madrid, altså som fodboldspiller og skulle spille på Bernabeu, så vi så jo frem til det jo. Altså der var en god stemning, men jeg kan huske for mig selv, der var det bare, at det kunne ikke gå andet galt. Vi var på den hele tiden, og det var marginaler i alle situationer, som skulle falde ud til vores side. Men altså, jeg husker det jo ikke som om, at vi satte det. Nej. Det er Lars, vi andre vi er så trætte, at vi overvejer os, det kan vi jo fremad. Jo. Jeg kan huske, Lars der står og skriger os fremad, og så sparker han den ud. Ja, og så havner den over ved Torok, Sygenbjerg, der kommer galopperen ned af siden der. Og så Jesper Hjort har så påstået, at han hoppede over, men Anders har aldrig hoppet så højt før. Nej. Og så Bisgaard lægger den ind der. For dem er det jo et skrækscenarie. Altså, det udvikler sig bare på en måde, så det syn har de jo på det, at det er jo helt grotesk, jo, at de kan stå der. Så det jeg husker, at folk slog sodaen ned i og åbnede sig og sprøjte. Så det var maks det, vi kunne, så jeg tror, det var, der gik et stykke tid inden folk ligesom forstod, at hvad vi egentlig havde gjort. Altså, hvad det fanden det var. Vi lander, og så er der jo masser af mennesker derude også, og glade oceaner, som det hele et eller andet sted handlede om, at Odense var lige pludselig på fodboldkortet. Der var jo så mange, de stod helt ud til flyveren, kan du huske? Altså, det blev næsten. Altså, det var jo stort, og det var jo stort for os alle sammen. Altså, det er jo ikke for sjovt, det bliver kaldt et mirakel. Altså, det var det jo virkelig. Og hvis man ikke skulle kunne dyrke det som Odense og som OB, så ved jeg snart ikke, hvornår man skulle dyrke noget.